Prøv at kigge. Der er seje. Øj, der er mange. Bitte. Hvad sjovt. Så er der noget, der er helt stort. Så noget, der er kæmpe stort. Så siger vi, trip, trap, træsko. Kom indenfor og værsgo. Trip, trap, træsko. Kom indenfor og værsgo. Trip, trap, træsko. Kom indenfor og værsgo. I verdens bedste børneland. Charlotte, du går ind i det rum, så går jeg hen til cykelvognen med alle børnene. Trip, trap, træsko. Kom indenfor og værsgo. Trip,